Hej, mit navn er Mariam Veranussen. Jeg er uddannet bioanalytiker, og så har en række forskellige uddannelser inden for fitness og ernæring. Jeg har også en masse kurser i salgspsykologi, reklame, kommunikation osv. Siden 2012 har jeg haft min egen virksomhed, som jeg startede på baggrund af interessen for kroppen og sundhed og det her med at drive forretning. Og lige for tiden, der søger jeg nogle flere udfordringer, hvor jeg rigtig gerne vil hjælpe andre virksomheder med deres markedsføring, projektkoordinering, vedligeholdelse af webshops og de sociale medier. Grunden til, at jeg tager det her skifte fra den farmaceutiske verden til noget mere markedsføring og sundhed, det er, fordi jeg har en stor interesse for noget markedsføring og hjælpe virksomheder ud i verden. Hvis det har vakt din interesse, så skriv endelig til mig, og jeg tager gerne et helt uforpligtende møde med dig. Hej.